gåta. Jag har nog inte det här. Hvad vil du ham? Jeg vil tale med Mr. Absalon. Vil du udlægge noget? Jeg vil tale med Mr. Absalon. Hun forlanger at tale med jer. Han vil gøre dine øjne seende og vende din sjæl fra synden. Jeg udlægger Anne. Hør I? Jeg skal nok få ramt højre. Du skal op! Du skal op!